Der kører vi. Så er vi i gang. Ej, nu er der ikke nogen bygninger, jo. Hvad er planen, gutter? Vi løber ind i midten, og så vinder, okay? Så god som ny. Planen er, planen er, vi vinder. Hvem kalder et sted, vi løber hen, altså? Jeg løber... Bag mig. Ja, det er sgu nemt nok at sige, altså, hvor er du henne? Vi følger efterkrævet, okay? Ja, han er derovre, okay, fint nok. Hvorfor er jeg har fjernet mit Minecraft interface, hvordan får jeg det tilbage? Interface? Du er så ukendt. 10 sekunder. Trykker bare fedt igen. Det er det, jeg så akavet. Ja, man. Shit. Jeg fik en helt fuck you, man. Fuck you, bitch. Over mod Christian. Hvor er Christian? Han har løbet den vej, hvor han stod. Op, Christian. De lille luder, løb op. Minecraft-land. Løb! What? Slå alle, der ikke er vores, mand. OMG, kravl. Kravl. Ham der ladder twist, det er ikke en af vores. Jo, det er Lasse med klatten. Jeg skulle lige så smadre ham, mand. Jeg er så tæt, mand. Hey, smadre mig. Jeg er peaceful. Du er også en pige, så jeg må ikke tæve dig. Jeg må ikke tæve mig. Du er jo ikke fangirl, ikke? Hvad gør vi? Hvad fuck det lortested, det her? Nu videre, mand. Vi skal ud på øen og have en masse ting. Vi skal til skiberen. Hvor er Brian? Wow, jeg lagger så hårdt lige nu. Hvad fuck sker der? Hvor Brian? Brian, du kan ikke lagge med den sponsor, vi har, altså. Nej. Brian, hvordan kan du lagge? Kom herop, ja. Kom herop. Der er to bøssefacts derovre, der er to homoer derovre. Tre. Og det er klart. Det er en dum idé. Op i vandet. Op, du der var så her. Brian. Vil de venligst lade være med at svømme mit skridt, Brian? Han følger efter os, Hallo, hold op med at dreje dig selv. Der er en, der... Au. Der er fyldt med guld og grønne skove. Og penis? Yes. Jeg kan ikke sidde på grund af de fjæs, mand. Jeg kan ikke se noget! Sorry! En, der var mørkt. Der er en, der kan jeg ikke højre klik på de her kister? Sig, der er en sten oppe. Der er en bøsserøret deroppe! Nej! Der er en bøsserøret deroppe i hjørnet! Skide, drenge! Nej, drenge! Hvad sker der? Væk! Der er en eller anden idiot, der prøver at slå os ihjel. Hey, der er en båd herovre! Jeg er død, mand. Jeg er efterladt hen i det her hul her alene nu. Hey, Brinovic, du kan ikke sejle bare sådan der uden mig. Fuck you! Du sagde, du ikke ville efterlade mig i den her havn, skat. Græd jeg selv. Fuck, du er varmel. Det er sidste gang. Det er sidste gang, Brian. Jeg skal bare lige... Er det længere kist? Fuck, han bruger fandme X-ray, den lille luder, mand. Lille bøsekal, mand. Ja, Brian Nielsen, mand. Fuck dig, mand. Du bruger sgu da ikke X-ray, altså. Jeg bruger det ikke mere. Jeg har aldrig brugt det, hedder det. Hvad, Gex, stod du også, eller? Nej, jeg lever stadig, men der er en kæmpe kusse. Hey, Brains, vi har overset en kiste. Nej, jeg har taget, men der var ikke noget i. Nå, okay. Typisk. Okay, jeg har fået mig et svar, drenge. Hey, ja! Hallo, Ash, brug en Pokémon. Der er både mere derovre. Jeg bliver jagtet af en kæmpe, fed kælling. Der er en kiste der. Spurgt, der er masse. Han er fandme ligesom en vagina, mand. Skrid, mand, din lille... Der er masser over på det andet skib, der har diamondsvær og guldvarer. Fuck, så skal vi ud derhen. Jeg dør! Hvem er det? I kan godt tage det, han er flækker, flækker, flækker! Sting. Fuck you! Fuck you! Nej, jeg kan se jer andre! Ej, han flygter, det svin! Kom her, din fækket, jeg smadrer ham. Han er ikke noget sted at flygte hen, bare smadre ham. Nej, jeg var bare død, hvis jeg ikke havde noget Amar. Fucking up! Amar. Amor. Jeg spørger, han har to venner, der står på skibet og kigger. Hallo, yes! Fik ham. Jeg samler hans lort op. Yes! Got it. 100, vi har brug for våben. Ja, Brian, kan du se mig over ved de der ører, vi kravlede op? Brian? Ja? I'm coming to watch you! But I'm being hunted by a fat, horny bitch! Ja? Det tætteste skib, der skal bare spænde over på et meget, meget lille ø. Så der... Jamen, jeg kan se dig, jeg kigger på jer! Ikke mig, jeg er død! Og nogle boots. Godt, drenge, vi bliver ned. Hey, jeg kan se Gexen, han kommer der. Han er i vandet! Jeg har set fækken bag mig, der er ham, der har taget mig løs, mand. Han er fuldstændig syg på det. Vi viser ham, hvordan de gør i Jylland. Men jeg har ikke nogen jeg er ikke fra Jylland. Nogen, der har et ekstra svær eller et eller andet. En jysk tæsk, han gør. Hallo, det var ham, der dræbte mig. I må søge hævn for mig. Fucker ham op, bare roligt. Han er helt alene nu. Åh, han løber ned den lille luder, mand. Kom her, mand. Det kan ikke gøre tæsk, mand. Kom, vi smadrer ham. Ej, vi smadrer ham så hårdt. Jeg skal ud og slås i byen, tror jeg bare. Nøh, fuck you. Han er helt voldelig, altså. Han er der. Nej, desværre, jeg har kun en bøf. Kør, Brian. Lav Brian Nielsen på ham. Lav Brian Nielsen på spil, mand. Ja, tag lille luder, mand. Hvad skete der? Vi smadrede ham. Sygt. Au. Okay, vi har noget gear her, vi skal dele ud. Holy shit. Jeg har en pin. Jeg har en hjelm her. Hvem vil have en hjelm? Ja, jeg er så ked af. IQ, du har ikke nogen hjelm. Nej, jeg trænger til hovedet. Der er en yks der.
Jeg vil gerne have øksen. Jeg vil gerne have noget, jeg kan slå, giv mig det der. Ej, jeg må lave sådan noget slå. Ej, jeg har en øksen nu, no mind. Jeg har tak, også en gode fishing rod, så jeg kan fiske med fjender. Der er den. Værsgo. Hey, der er en hernede. Ej, ikke mist fall damage, det er selvmord. Altså, der er to dernede. Jeg skal lige. Der er to dernede, de står virkelig. Hallo. Lad dem såre hinanden. Lad dem såre hinanden. Han har ikke set jer. Kom, så kører vi. Alle sammen ud. Hvorfor gør han? Skal vi springe på ham? Christian ved, hvor han er. Han er her. Spring på ham, mand. Spring på ham. Der er nok ham. Ah, shit. Fuck det. Jeg tror ikke, den der fisteren er lang nok. Ja. Hallo drenge, vi venter indtil Keystone respawner, så kan vi få alt det sygeste gear. Hey, dejlig mulig lort. Åh, tiki. Okay, det er nu. Er der våben her? Pas på, han ikke kommer. Gasmer, det der. Jeg har ikke en skid, mand. Nu kommer han tilbage. Han står croucher. Oh, watch my crouch, you little boy. Ej, så rammer pinen. Den har det et godt våben. Han skyder efter jer. Han skyder med pinen efter jer. Jeg vil gerne have. Jeg mangler mit tæl. Han skyder efter jer. Hvor er han? Han står Frog ham. Den ene indgang ud til, hvor man kan sætte skib. Hov. Han står og skyder efter dig. Eller han skyder efter gækken. Han er der! Ah, fuck, der står fandme på. Undskyld. Det er dit skyld. Her, tag et æble. Jeg gider ikke storme ham, okay. Eller skal vi storme ham? Jeg går efter ham. Undskyld, tag et æble! Det gør jeg også. Vi går efter ham alle sammen. Charge for the motherboard! Kom her, mand, din lille fucker, mand! Jeg slår dig kraftedt med hjælp, mand, din lille fede fag, mand! Kraften om til gulage, mand! Jeg ramte ham med min fiskestang, kom her, din! Go, gadget! Er du god til hop, hva'? Løb! Hey, der er sgu da en kiste. Kom her, motherfucker, I will kill you! Kom her! Skyd mig væk, når jeg slår dig! Vi nakker ham, mand, fucking dør! Pas på, ikke slår hinanden! Det der, kom så, mand! Oh, shit! Make your movies, make your songs, and fight around the world. Oh, hvor er han? Knipper ham fra alle sider, mand. Dø, din lille kæmpe kat, mand. Nu skal du frem med den, mand. Lige i røven, mand. Jeg er så liderlig. What? Kom nu, Gex. Vis ham, hvor liderlig du er. Jamen, tør ham, mand. Jeg tør ham. Frem med penge. Frem med penge. Hvor mange penge har du, mand? Svømmer ind i jordkænderne. Kom op. Fyr. Vi løber så hurtigt, vi kan. Guys, vi fucking få mod en. Altså, det kan ikke være rigtigt. Jeg skal vinde den her. I got this. Jeg flanker ham herovre. Nej, jeg lægger. Oh god, no. Oj. Mistede den, Brian. Nej. Døde jeg lige på det? Jeg døde på det. Vi skal svømme ned, og så slå op af vandet. Ja. Jeg tager ham bagfra, mand. Så, nu er færdig. Kom så. God, kæmpe hat. Kom nu! Jeg ikke skyde ham. Fuck, mand. Ej, der kommer også dudes deroppe, mand. Ej, lord. Hvor? Ej, vi er fucked. Nej. For ham ind imellem dem og jer, okay? Ja, okay, løb over mod den her ø her, så får vi ham ind imellem. De kommer bagfra nu. Jamen, så først så nakker vi lige ham her. Husk nu, alle de andre. Shit. Nå, de slås med hinanden, de to der. Lasse, du er fucked. Okay, så er vi... Nej, jeg er fucked. Bare slå dem ud i vandet igen, de kan ikke gøre en skid, mand. Nu slås de med hinanden, sådan der. Ja, så det bare, lad dem slå hinanden ihjel. Så kæmper vi mod den bedste. Ja. Bare stå på øen her og kig mig, ja. Okay, drenge, husk at spise. Hold kæft, det er godt, det der. Hold kæft, hvor det lækkert. Husk at spise hver dag, ikke? Hvis de på, at vi ikke bliver taget bagfra, ikke? Alex, jeg skal nok holde øje med jer bagfra, bare lidt skæng ting. Jeg kan lige den her golden carrot, for den sender. Følg nu med dem, vi skal følge med dem ind, så de ikke kan stikke af. De skal ikke kunne komme ind på land, for så har de en chance. De skal bare blive ud i vandet, altså. Altså, jeg ved ikke, jeg tror, de har kæmpet mod hinanden med fiskestænger, altså. Ja, men de giver faktisk op for skade. Smadrer ham derude ud i vandet, han skal ikke derind. Ja, altså. Yes, noget chance. Fuck, hvor er det godt, det der. Bliv ved. Hold kæft, hvor er det godt. Ham der Dox, han prøver at stikke af nu. Eller Box, Chips. Det er bare lade de der to jage ham, så stikker vi bare af skridet derfra, altså. Vi stikker i sammen, skat. Vi skal have ham der Thrax. Han er akko. Kan bare lukke ham herop. Han skal flækkes. IQ, hvad laver du? IQ, væk fra vandet! Ude fra vandet! Hvad laver du? Nøj! Det var ikke engang mig, du døde jo! Hvad snakker jeg om? Hvad tror I er, man? And then there was... IQ, lad lige skylde jer sammen. Hvad snakker jeg om? Jeg var totalt lagged out, man. Christian, skyld ikke lidt væk. Jeg var også lagged out, så bare... Åh, Gex kommer! Gex, han kommer! Hold det sammen! Bailout, vi ses! And then they were two. Ej, du er helt alene! Fuck, Gex, slæmt! Lem, Gex! Gex, for satan! Hvor er du, Gex? Nej! Fuck, hvor er det en douche, det der, Gex, man! Bare bander med IQ, altså! Så løber du, man, bare! Man, Gex! I thought we were like this, man!
Nu er der tage ham bagfra, altså, gik så fandme af noget, altså. Du kom ind i ham, og så efterlade du ham. Bail out on the girl, you know. Når du kommer op, så til venstre, så er der en kiste. Lidt mere herovre. Ja, ja, ja. Lidt mere venstre, ikke? En diamant. Altså, de må komme op og kigge her. Hvad er der herovre? Hvad er der herovre? Folk kom op og til højre. Så skal du. Der er et eller andet... Jeg kan se, der er en, der prøver at komme op og nakke mig nu. Har du ar, eller... Jeg tror ikke, han har set dig. Nej, der har han ikke. Jeg heller ikke ud til, han står bare nede og chiller. Er der ikke noget her på toppen, eller? Jo, op på den øverste, der hvor Gex'en er. Der er der guf op til højre. Der er masser af guf deroppe, Gex. Ja, og vi siger her... People are dying around me. En Gex i hans naturlige habitat. Er det den heroppe, eller hvad? What the fuck? Ja, ja, lige præcis. Hallo, Brian, laver du god voiceover, mens vi filmer? Gex går straks i gang med at bygge sine maskiner. Ja, hvad skal jeg have en kødbar? Nu skal jeg have en... Nu kæft, mand, din douche. Åh, der er en kiste her, jo. Kakadush. Gex, gå helt op, for der er der en kiste. Virkelig... Hvad med, at du får afsluttet dine sætninger, Christian? Det kan jeg ikke, fordi når jeg er excited... Nå, men det var jeg, ikke? Når jeg er excited, så kan jeg ikke bare fucking afslutte en sætning. Det er sex, ikke? Du kan bare holde den der knap lidt længere inden, ikke? Det her, det er det ondeste jumping post i den verden, altså. Det er godt, det er dig, vi har. Do it. Do it. Ikke for at lægge pres på dig, Gekken, vi regner alle sammen med dig. Hvordan fanden skal jeg... Det er ikke som om, at vi alle sammen hopper på dig. Hopper for fanden. Altså, der er ikke en skid i den, jo. Det er ikke for at lægge pres på dig, men jeg lukker min YouTube-kanal, hvis du klarer den her. Alle der får lov til at sige det, hvis det er okay. Skriv til dem, du skal have lov til at slå dem ihjel. Hvis jeg er sådan en fanboy, så må slå jer ihjel. Ej, er det de der to fanboys der? Ja. Holy shit. Hvis I er ægte fans, må jeg slå jer ihjel. Præcis. Ja, lige præcis. Skriv det, skriv det. Gør det. Nej. Hvis I er mine største fans. The ultimate sacrifice. Hvis I er ægte fans, vil jeg ikke at køre. Yes, det er for epic. Nej, skriver han. Nej. Wannabe fans. Jeg kaster fucking nice palmer ned i hovedet på jer, mand. Skriv de ikke rigtige fans. Så skal han go fuck yourself. Jeg kan godt lide det. Ja, det er fedt. I er slet ikke de rigtige GXP gaming. Hvordan i helvede gør jeg nu, altså? Men han dræber ikke så slæv. Det gør han ikke. Ja, det gør han ikke. Trods det gør han heller ikke. Han gider sgu ikke være på slæv, ham der, altså. Nej. Skynd dig væk, skynd dig væk, GX. Holy shit, this is interesting. Nej, du skal hoppe ud i vandet. Ud i vandet, ud i vandet. Giv dig alt dit deres loot. The epic jump of all time. Altså, hvis jeg hopper derned, så bliver jeg slagt af ham, der går rundt i midten, og så kommer de der to douches og kniver mig bagfra, ikke? Vandet her, hvis det er helt dybt, prøv at vent. Se om ikke du kan ramme det dybe vand. Jeg prøver at slå dem. Jeg prøver at slå dem ud over, når de hopper ned efter mig. Ja. Come on, bitches, come on. I'm gonna fuck you. One YouTuber, two fanboys, the epic showdown. One desire. All we wanted was just to, you know, like, touch him. Oh my god, how to fuck do... How do I survive this? They are going to fucking murder me. Oh, come one on, come on, touch come on. To rule the universe. Gex! Nej. Up, Gex. Up. Vennet. Oh, god, god, so fun. Fuck, man, det er løb, der kommer ned igen! Han er nede! What? Han er inde i midten. Gem dig. Vi slås ind i midten. Jeg gemte dig derinde. Åh, det er skide godt. Oh, okay. Jeg bliver skubbet ud! Nej! Nej, Gex, hvad laver han? Det er jo noget, der går over! Det er kun Nice Man, der er tilbage, eller hvad? Der er kun én tilbage. Hallo, 3 nice sekunder man. Til deathmatch. Han står bare og kaster... Og tager ham imens, der står klor! Ja, hallo, skynd dig, tager ham imens, der står klor! Skynd dig! Hvor er han? Han er inde på midten! Nej, han hørte os! Vi råbte for højt! Nej, fuck. Shit, mamma Lou! Han er lige der, som der er masser ting op på ham. Han er ikke lagt mig til dig. Skynd dig! Den går i deathmatch lige om lidt, se om du ikke kan få noget bedre gear på. Ja. Jeg har ikke noget, der er bedre. Lige her ligger der en silver plate armor. Jeg har allerede chain. Han har chain, så det er fint. Okay. Men jeg har ikke noget våben overhovedet. Jeg ved, at han har et diamantsvær også. Men der kommer en ny loot. Han har et jernsvær. One versus one, kom nu 10 sekunder tilbage. Go, go. Okay. Go big or go home.
Hvad? Oh no! No! Shit, this is not what I worked for. Hvor er det? Vi regner med dig. Hvorfor kan jeg ikke se en skid? Jeg kan ikke se en skid. Jeg kunne se Gex. Hey, jeg også det der mærkelige rum med de der planter. Ja, men jeg kunne se Gex. Hvorfor kan jeg kun se Gex? Hold dig inde i de der buskæs, det kan ikke slå igennem, kan? Nej, så rammer han. Jeg kan ikke se, hvad du laver, Gex, men gør det godt. Jeg kan kun se Gex, jeg kan ikke se nogen andre nogen. Nej, men hold dig inde, hvis står noget på jorden. Gex, jamen fuck det er. Han har Diamond Soul. Nej, det er, jeg ved det godt. Jeg skal ikke ned i kontakt med ham. Skal du fandme ned med, ikke? I can swim my sword. Du, og så kommer bare random ild lige pludselig. Han har bare alt det gode, jeg har bare intet. Hvor er det? Fuck, jeg kan ikke se ham. Jeg har intet arbejde med. Jeg kan ikke se nogen. Og så kan jeg se ilden og ellers en fiskestang en gang imellem. Han står og tænder ilden. Nej, fuck, du er tabt en diamant. Nej, han er så hot, man. Du kan løbe ind i jorden. Skriv ham ind i ilden. Det er også, jeg prøver på for helvede, men han er jo lusket af helvede til. Han er jo en sneaky little son of a bitch. Han er jo bare en toast, ikke altså? Han er jo bare en toast, der gerne vil have en big run. Det vil han gerne. 2 minutes until death. Ends. Jamen jorden, Gex. Bare klip på. Sådan der. Oh yeah. Han er blevet fisket. Fisk ham ihjel, man. Fisk ham ihjel. Med en fiskestang. Dø for min skyld. Fuck nu ham, mand. Fuck nu lille Kurt, mand. Dø for mig. Så får du et shout-out. Og her ser vi kampen imellem 2 spøgelser. Og en fisk. Oh, han er bare en lille fisse, han er. Han er bare en lille fisse, mand. Jeg vidste det, mand. Han er bare ikke til at stole på, mand. Fuck af, mand. Ad min bue, dit svin. Det er ikke bue. Bare få ham på krogen, mand. Bare få ham på krogen. Krog ham i kinden. Sådan der. Brug min røse mading. Ja, brug min røse mading. Vi ses i næste video. Bye.